Hvert år i uge 30 mødes løbere fra hele Norden til Etape Bornholm. Man får det bedste af Bornholm, når løbere fra eliten til motionisten møder sandet, havet, klipperne, de lange seje bakker, de smukke bornholmske skove og de vilde stigninger i samme løb. Etape Bornholm er løbeferie for familie, venner og klubber. Og præmien kan være 25.000 kroner, og titlen er nordisk etapeløbsmester. Eller stoltheden ved at have gennemført et unikt maraton over 5 dage. Og har man tid til at nyde løbeturen, så bydes der på nye ruter alle 5 dage. En enestående chance for at møde det bornholmske landskab og de mange udfordringer i en natur, hvor klipper og stigninger er sat sammen med det mere flade byløb gennem Rønne. Hele familien kan deltage i Etape Bornholm. Børnerækken starter fra de helt små og op til 14 år på kortere distancer på 3 ud af 5 dage. De lidt større børn får lidt flere udfordringer i ungdomsrækken, hvor distancen er øget til en halv maraton over 3 dage. Når man samles til en konkurrence over 3 eller 5 dage, så går der sport i placeringer, væddemål og udfordringer. Men uanset niveau, så er det en oplevelse at starte kampen samme sted i feltet hver aften, når Etape Bornholm skydes i gang på en ny rute. Løb med på oplevelser for hele familien, dine venner og din klub i uge 30 på Bornholm. Dit første skridt er www.etape-bornholm.dk, så er du tæt på et startnummer.